Hvis han ikke er færdig, så gør han det jo. Vi går stadig ud og forsøger at gøre de ting, som vi gerne vil. Og så må vi så bare regulere små ting i forhold til banen. Men det er ikke banen, der skal bestemme fuldstændig. Det er Akademi. Det er Young Guns. Kraftet med at sidde herinde hele vejen, mand. Hey, kom nu, gutter. Hey, kom nu, mand. Kom nu, mand. Og så lad os gå ud og give den gas for hinanden. Op med energien med det samme. Kom så, boys. Kom så, gutter. Hjertet forrest igen, ikke? Så er vi der. Kom så. Hvor er det, vi vil? Vi vil vinde! Kom så, boys, mand. Hvad er klar? Hvad er klar? Han er fuldstændig klar. Han er født klar. Løbefans, du gør klar til at se en mand i hopla. Lad os se den her. Torp her med næsten frit løb mod mål. Kalstrup kommer tilbage. Torp stadigvæk langt træk. Torp løfter den ind, og så står der 1-0 til Lyngby. Victor Torp giver sin træner en fødselsdagsgave, nemlig målet til 1-0. Og det her, det kommer altså efter en ny sønderjyske fejl. De første 45 minutter 1-1 i en underholdende, ja, du kaldte den for indianerfodbold. Og her den nye mand, altså 17-årige Jakob Bastrup, årgang 2003. Og nu altså ind til sin første betydende kamp, for Lyngby var med i en træningskamp op til sæsonen. Men første gang, der er noget på spil for unge Bastrup. Det er ikke alt, der lykkes, men igen synes jeg, Emil Nielsen viser noget agerighed. Han løber efter det meste. I søndags. Og vi skal også sige farvel til Rasmus Tellumsen og goddag til en Lyngby-debutant. Og ikke bare en debutant, den yngste Lyngby-debutant nogensinde. Årgang 2004, 16 år gammel. 3 måneder. Udover det, det er altså den yngste Lyngby-førsteholdsdebutant nogensinde i klubben. Snart 100 år i historie. Ind med Lauke Sandgrav, som han hedder, den unge mand, der skal ind til sin ilddåb. Og lad os se 2 afleveringer fra Sandgraven. Det har begge 2 været med brystet, skulderen, skråstreg. Og det er jo det vidner om en spiller, som også kan forstå at spille med de tekniske færdigheder. Jeg synes, det er fedt, at Kai Falk smider sådan en mand ind i en kamp, som lever så meget, som er så betydningsfuld. At smide så unge spillere ind i en klub, som har været vant til at lave talenter. Ej, stor cadeau til Lyngby og deres talentudvikling, at de føler sig så godt rustet, at de kan smide så unge mand ind i sådan en fodboldkamp. Ja, han overhaler Jens Odgaard, som var 3 måneder ældre, da han debuterede for Lyngby for lidt over 5 år siden. En U17 spiller jo, men spiller på U19-holdet i Lyngby, og nu altså på senior A-holdet. Ja, det er fedt de her dage. Det er sådan nogle dage, man aldrig glemmer. Og jeg ser, at han også er ganske nabil med fødderne. Meget fin aktion ellers. Men når man får debut, det glemmer man aldrig. Men så ser vi ham. Ja. Sandgrav. 3 første berøringer. Ja. Den her kan han. Prøv at se, den kommer også der. Ja, det er så fint. Det er rigtig, rigtig fint. Meget, meget tung bane. Og det har været et af Kai Falks fikspunkter. Mange højintense løb. Var dem, der havde flest i weekenden. Ja, så er der ingen tvivl om, at der sad Emil Nielsen ude på bænken, så han har jo forstået budskabet, og dem har han altså leveret i dag, det vil jeg sige.
pokal laver i den sidste indskiftning i den ordinære tid fra Lyngby. Emil Nielsen løbet tør for kræfter og ind i stedet for med navnebror Emil Kornvig. Også en ung spiller på 20 år, som faktisk startede inden så sent som i søndags i Aalborg og spillede en fin kamp. Lige nu, Absalonsen! Og den bliver reddet til et hjørnespark og kæmpe jubel nede i Lyngby-forsvaret fra målmand Stram derude ved Emil Kornvig at sige, hvor er det godt, du offrer dig. Ja, det er fantastiske scener. Jeg elsker, når det der sker. Nu er han ikke midterforsvar, men det får en til at tænke over Bonucci, Chiellini og Buffon, når de står dernede og forsvarer målet med alt, hvad de har kært. Altså, det er en vigtig position, han tager sig. Ja, dårlig clearing af Ebbe Simonsen. Det er også en rigtig stor mulighed til Hebo. Stadigvæk Hebo, kan han komme fri? To sønderjyske spillere forsøger. De kigger bare bolden ind i fødderne på os, mand. Genpres, så napper vi dem af færre skulder. Så gutter, ikke? Det er et spørgsmål om fodsigt, det her lige nu. Og de begynder nu de her 30 tillægsminutter, som fine ting fra Sandgraven. Henrik Lindegaard, man kommer på stadion for at se, ikke? Altså. Det er så skønt. Vi er jo mere end de kampe, der vinder kampe, så det er bare ikke sjovt. Det er i hvert fald sjovere at gøre det i forbindelse med en sejr sammen. Den kommer på søndag. Vadstrup og Lauge længe leve! Hurra! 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 LB! Skraber vind i vores online julekalender.